Så har vi Kenneth med hans tæv. Også en tæv, ja, fra samme guld. Far Herdings, mor Hammer. Vi kan se en stor lighed på de to. Jeg tror, ligheden er, hun larmer ikke så meget. Men, ja. Far Kovari Herdings og mor Muad dib, du Hammer. Valpen er 9 år gammel. Også en tæv. Og man får sit og lav. Hun er allerede god til at skille for af, kan I se. Der er kun to her nu. Nå, nu er det kun én. Ah, nu har vi da fået tre igen. Det er bare pjat. De har en vældig koncentration, de der piger der, på de der får. Hun skulle lige lave en god outrun. Jeg tror, hun skal skide. Skal lige poop. Det er alle, hvad hedder det nu, Kenneth hunden, du. De har det sådan med at skide ind på banen. Det er blevet sådan, sådan et... Det er et varemærke. Det er fantastisk. Går lige på og ser. Men hun har... Ja, det hænger den i ud af luften. Og nu falder den til jorden. Hun danser lidt med den i røven, da den ikke kan slippe. Vi venter stadigvæk på det store brag. Nu tager Kent lige at tørre numsen på hende. Ja, der kom den sidste. Og vi går klar og er klar til det store drøn igen. Hvor hun suser til... Ja, hun ligger an til at gå tilbage til forne. Sådan. Det var forne. Man skulle lige i luftes. Sådan. Og hun er meget glad for at gå til hovederne. Kan jeg se. Kenneth har lagt an til, hun skal lande. John Grev, det var godt. Vi siger tak for denne gang fra Muad dib-lejren.